Holy shit, mit kamera er det så mærkeligt, når jeg kan tænde mit lys. Det giver faktisk overhovedet ikke mening. Jeg ligner en smølf i hovedet, jo. Hvad fuck? Sådan der. Nu må smølf. Jeg har simpelthen fået en pickaxe her. Det tror jeg alle har fået, der har logget ind under vinterfest. Fin pickaxe, der vist tør til ham der Madcap, som ikke har været ude endnu. Som han er blevet leaget i ikke 4 sæsoner siden eller sådan noget. Han var der på mappet i sidste sæson, som sådan en NPC, man kunne snakke med. Så har jeg lige fået noget XP. Jeg begynder at grind lidt, men sådan, for det er faktisk overhovedet ikke grind. Men jeg skaffer lidt XP sådan off-cam ved at gå ind i Creative og stå FK. Jeg kan lige vise, hvordan jeg gør det. Der er simpelthen mange former for hemmeligt XP Creative efterhånden. Og der er nok nogen, der er bedre end den her. Den har jeg fået noget anvendt. Der var en anden, der viste mig den. Den hedder Realistic PvP af Pantville. Koden står der, hvis man vil det. Nu har jeg så været inde i dag, og det er noget med, at ligesom med det der med, man står AFK i Crazy Furion. Der er et cap på en eller anden måde, sådan at man får mindre og mindre, jo længere sted man gør det. Og det resetter sig hver dag. Galt, hun har grimt her. Nå, okay. Den måde, jeg gør det på, det er, at jeg går herop. Herop. Nu danser vi. Og så står der... Øj, congratulations, you found the secret Xmas XP. Og så tæller den egentlig bare op, som man kan se. Og så stiller jeg mig FK, og så man så står og tæller op. Og så begynder det at give mindre og mindre. Men man får sådan 100-200.000 XP hver dag ved at gøre det her. Den er ikke helt god til at stå FK, for nogle gange der stopper den. Så man skal holde lidt øje, og så nogle gange... Ja, så... Jeg ved ikke, om det er, fordi tiden går derude i siden, eller hvad der sker. Men så stopper den. Og så skal man lige herover igen. Og heroppe og danse. Det skal være heroppe. Jeg ved ikke, hvorfor. Det er bare, da det er gemt. Så kan man se allerede nu, bare mens jeg har så snakket et par minutter, nu har jeg fået 2.700. Og den fortsætter bare deroppe. Men ja, jeg tror, det er omkring 200.000, man kan få hver dag. Eller du kan også godt fortsætte efter det. Men så er sådan noget med, at du får... Der stiger den med. 500 til... Siger 80 af gangen. Der kan være, den begynder at stige 5 af gangen. Eller 4 gange eller sådan noget. Så til sidst tager det rigtig, rigtig lang tid at få XP, men du kan i princippet godt blive ved. Men jeg synes ikke, det er worth. Så det har jeg gjort lige de sidste par dage, lige været herinde. Jeg har ikke spillet så meget Fortnite. Jeg spiller mest Go, blandt andet. Jeg har spillet Rocket League og GTA og alt muligt. Jeg har holdt en lille pause med Fortnite, mest fordi jeg stadig sidder over shotguns og SMG'er, som de er. Men vi skal spille lidt i dag. Og så må jeg spille noget god og noget off-cam. Jeg har også overvejet, at jeg skal begynde at prøve at optage det. Vi spiller nogle gange sådan om aftenen. Og så sidder jeg og hygger med det. Det kunne man godt klippe lidt sammen. Hvis nogen er interesseret i det. Og med Rocket League, hvis der spiller, nogle turneringer sammen med Xiaomi. Så nogle gange går det godt, andre gange går det ikke godt. Det kunne man også godt klippe sammen. Så der er nogle muligheder. Så det må I må skrive ned i kommentaren, hvis I har nogle ting, I gerne vil se. Så kan det godt være, at jeg kan begynde at uploade lidt andet end bare Fortnite. Og så spiller jeg selvfølgelig også Pokémon. Ja, jeg ved godt, det er en lidt random intro, og det bliver også noget random gameplay. Vi spiller bare lidt, og ser, hvad der sker, tænker jeg. Trods at jeg skal have julemusik væk, fordi det er jo i princippet ikke vinterfest mere. Det er også noget med, ja, man kan også godt se her, at sneen er begyndt at smelte en lille smule. Så der er mere grønt, end der var før. Ikke meget. Så med det her, det er også begyndt at expande lidt. Men det skulle vist fortsætte hele vejen op, sådan til sidst der ikke var noget sne. Og det synes jeg, det er stadig lidt ærgerligt. Jeg synes godt, der kunne være noget. Men det er der bare ikke. I dag, som sagt, jeg har ikke spillet lidt på det sidste, for jeg spillede så meget andet. Så ja, det bliver ikke kønt. Men vi spiller for hyggers. Og det er det vigtigste. Og hvis jeg det er til challenges, selvom det er svært at lave challenges lige nu, fordi jeg spiller elendigt i forvejen, så må jeg også godt skrive det. Bare hvis jeg har generelle idéer, så må jeg skriv endelig, så jeg har noget at gå ud fra. Tak. Det går skide godt, det her. Jeg tror også, der kommer til at ske mere med Fortnite nu, fordi at det, Epic Games har været juleferie. Fordi det skal de også have lov til. Så gør jeg bare poppe den her. Så det, jeg tror allerede næste uge, at der kommer der nok en update. Hvor det nok kommer til at ske lidt forskelligt. Så. Jeg tror, der kommer til at være ting at lave. Der er bare lige der har været vinterfest, men udover det har det ikke været sådan, så meget andet spændende. Hvor der kommer det der nye shield item, som jeg er sådan lidt ligeglad med. Fordi så det er jo et healing item, så er det heller ikke federe. Men vi ved også, om I kan finde det, men det ikke, altså, og så er der. Giv mig lige den SMB der. Sådan.
Han ligger måske. Så måske. Hvor fedt at kunne få væk, faktisk. Det var meget fedt. En crown! Er han ikke død? Han død. Hej! Lad mig prøve at splise mig, din bitch. Af en anden grund går det meget godt lige nu. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Noget kan man tænke på, nu, altså nu der er jo ligesom de der vinter-items der, de er jo fjernet. Vil man godt have kunne lagt nogle af dem i sit telt, og så bruge det, selvom de er vaultet? Fordi altså, det ville kunne sjovt at gøre, men det ville også være træls, fordi der, man så skulle man have tre ting. Og så ville man være meget forsigtig for ikke at miste dem, for man kunne ikke få dem igen. Ja, det er sgu dumt. Okay, super. Nej, jeg kan challenge ham, hvorfor kan man kyre ham? Hvad sælger han den der, hvad fuck? Laser. Laser, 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 laser. Åh, oh, for fanden. Åh, oh, fuck. Nej, what? Wait, what? Ah, okay. Ja, sådan er det med sådan en bier. Man ved ikke altid, hvor man bliver skudt fra heller. Altså, de er bare, åh, jeg hader dem. Jeg kan også godt lide at bruge dem selv, men det er selvfølgelig det, man er nødt til. Altså, det er jo ikke... En anden plads, ved du hvad, det tager jeg gerne. Jeg regner med, jeg skulle dø også foran mig eneste game, så en anden plads, det er fint. Nu har jeg da foreslået, at jeg skal tage, hvad hedder de der... Visual sound effects på. Eller skift til low... Hvad hedder det? Det er low quality, som ikke er low quality, men performance mode hedder det. Men... Nej, så heller jeg spiller sig lidt pænt ud. Så er jeg heller etisk end det, altså. Ja. Jeg vil bare gerne have nogle varme fingre, faktisk. Det tror jeg, du kunne hjælpe meget. I stedet iskold. Jeg ved ikke, hvorfor det er sådan. Det er pissirriterende. Nu er jeg ude og skylde dem under varmt vand, og det holder nok været 5 minutter. Og så bliver det isen kold igen, og jamen altså. Jeg skal sådan en en balje med vand. Brandvarmt vand til at stå her ved siden af mig, så jeg lige kan stikke fingrene en gang imellem. Og bare håber på, at man ikke bliver laseret, mens man er i gang med det. Jeg overvejer at lande på den der båd, men det lander bare altid, folk føler. Det bliver lidt spændende med tiltet, når det kommer så. Det kommer, når sneen... når smelter derover til, I guess. Jeg tænkte, han ville komme ud før eller senere, men det virker ikke sådan. Så må vi hellere bare angribe ham. Men jeg synes, det er ærgerligt, man skal ligesom game med. Fordi det gør bare, at man ikke har plads til for eksempel Klingers, som jeg gerne vil lege lidt med, fordi de er nye. Men så har du, så skal man smide shotgun, og ja, jeg kan bare godt lide en shotgun i hånden. Fordi man kan ikke smide SMG'en, eller AR, det får du ikke noget ud af. Så det er sådan lidt, det er lidt ærgerligt. Enten skal der færre skud i, eller så skal de, altså damage'en er fint nok, det de skader, men den skal bare skyde langsommere, eller have færre skud. Eller reload meget, ej, den reload er allerede langsomt, men endnu langsommere. Et eller andet. Men jeg tænker, at den er, altså, jeg tror, der kommer update næste, tirsdag, eller nu på tirsdag er det jo så. For man ikke, der sker noget der. Og hvis de ikke laver noget om det der, så forstår jeg ikke spillet mere. Er jeg sniped nu? Det kunne folk ikke finde på, vel? Jo, det kunne de godt. Det er ikke sniped, men altså, det er sådan gear værre eller så. Men altså, jeg plejer altid at sige det der, men det sker jo bare ikke når det er derude, og så sker det. Jeg kunne bare vippe mig inden. Og med snipe, der mente jeg selvfølgelig også, at jeg blev læst med SMG, fordi altså, det er større chance for. Oh my god. Noget jeg ikke ved, om jeg fik sagt, det er, hvis I har nogle andre crazy maps, som er nemmere at få XP på. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer sådan med de der værdier, de giver XP. Om der er nogen, der er fuldstændig bugt, så man får helt vildt meget, eller hvordan det fungerer. Hvis der er nogen, der har nogle gode maps, så må jeg også skrive dem i kommentarerne, så folk ligesom kan bruge dem. Så får han droppet, så får jeg healing. Det er fair fordeling, synes jeg.
Han er allerede åbnet droppet. Det hørte jeg ikke engang. Nå, okay. Ej, jeg burde også til at lave at craft på, selvfølgelig, hvor jeg dum. Og der er sådan en kiste der. Ah, okay, så passer ikke. Okay, så de kan godt... Men de er bare heller ikke så gode, føler jeg ikke. Men det er lidt. Jeg kan også se, at det måske er okay. Der var ikke Mats, der er mere problemet. Jeg havde en dårlig landing, så han fik droppet. Om heldig fik en shotgun. Eller alt havde egentlig været fint nok. Altså, det var en sniper. Den ene gang, jeg har landet der før i dag, der fik jeg en sniper, der landet der. Så det var sådan lidt drift. Jeg spillede vildt meget Tomb Raider, det har jeg faktisk glemt at nævne. Her på det sidste, fordi at det var gratis inde på Epic Games. Jeg ved ikke, om det stadig er det. Det kan godt være, det er. Og der er to af de der kister. Okay. Fair nok. Så er det måske okay godt at lande ved. Men jeg spiller helt meget Tomb Raider. Jeg kan godt lide sådan nogle single player adventure spil. Det synes jeg er meget sjovt. Og så var de gratis. Jeg har genført det første og er i gang med nummer to. Det får jeg meget tid til at gå, men det synes jeg er meget hyggeligt. Er jeg blind? Hallo! Jeg er blind, right? Den er der 100%. Jeg tror ikke, den ikke... Hvad er der? Nå, det vidste jeg ikke, den kunne spawn. Nå ja, så der kommer noget her, har jeg set. Det er noget med, at der skulle være nogle raketter i dem der, og så den første, den er vist... kommet frem, eller sådan noget. Det er spændende, at det sker, når de er der, alle sammen. Det gør ikke nej. Præcis. Sådan er det bare, når det er mig. Ja, præcis! Men sådan er det bare, når det er mig. Jeg vidste det jo godt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lander herude. Det er jo fedt! Men så hvorfor får jeg to sniper for? Og så får... Jeg lander ikke derude mere. De to gange, jeg landt først på båden, der har jeg fået sniper. Altså... Jeg ved godt, jeg fik så heller ikke airdroppet, men dengang jeg har landet på airdroppet, der fik jeg også en sniper. Jeg lander ikke for den på det, det er lort. Det var faktisk en pisse dårlig landing, så det bliver lagmand i stedet for. Problemet er, at sidst skal jeg lande her også. Der var der ikke noget våben hernede. Det kunne ikke ske to gange, dreng, vel? Det kunne det godt. Nå, jamen, ved du hvad? Jamen, fucking fiskestang, jeg ved ikke. Ja, spillet det havde mig bare. Jeg tror, det er det, der ligesom er hele pointen med det her. Det er, at jeg var uheldig. Jeg er ikke uheldig, det er bare altså, spillet hader mig legit. Jeg husker, hvor fanden båden var henne. Jamen, det går så godt, det her. Hvor var den henne? Var det ikke lige her? Tydeligvis ikke, men altså... Hej, ja. Ej, skal den med? Ja, why not? Wait, what? Og det er fordi, det er Santa's Workshop. Tænk, det er sgu da ikke julen mere nu. Jeg har meget lyst til bare at smide den her igen, og så tage nogle shields med. Men nu prøver vi lige at have den med. Den er sikkert lort i fight. Fordi man kan også helt fjender med den der. Ej, wow, det var en god. Ups. Jeg er toer. Hvorfor er det altid så mange? Det gider jeg ikke. Nej. Jeg vil fight en af gangen. Jeg gider ikke. Der var der tre. Jeg fik så den ene, fordi han prøvede at starte. Ikke fordi andre også, tror jeg. Kan jeg ikke bare fight en af gangen? Jeg var den ene challenge med, jeg mener også, der var en. Vi skal simpelthen lige gemme os i 10 sekunder. Ja, det kan lige klare den. Så det er tål græs, men det derovre, det er ikke. Wait. Skal jeg gå rundt, eller hvad? Det skulle da ikke hide. Okay. Hvad nok? Wow! A wild kønne appeared. Det mener mig fra en Pokémon, de der, det græs der. Hvis de lavede et Pokémon collab, og der kom en Ash Ketchum skin, så vil jeg i hvert fald have et nyt main skin. Jeg har ikke noget main skin nu, men så vil jeg have et main skin. Fuck Pokémon, det er godt. Og han sælger dem også, han sælger lidt mange af dem. 250. Så det er ikke, jeg skal have brugt mit guld på et eller andet. Fordi jeg får ikke mere alligevel. Men... Hør jeg, når jeg lige engang er lidt varm igen, så altså, prøv at lege lidt med den der dealer sniper, for den er meget sjov. Okay, så der er en tilbage. Og det her den der kron der, den fik jeg ikke. Oh, han er low. Ih!
Easy win! Let's go! Kæmpe game! Hvorfor er det kun en tilbage lige pludselig? Zonen er kæmpe stor. Ja. Super! Jeg tror faktisk, det forklarer hele min forhåndssituation meget godt. At når jeg vinder, så er sådan noget der. Ja. vi fik et win, og vi fik en anden plads, hvor jeg gjorde lidt mere. Men altså, sådan er det. Det vigtigste i den her video. Battlestar, jeg skal også klare de her missioner. Så jeg skal jo lidt deroppe af. Jeg kommer ikke til at grinde de der level så meget, som jeg gjorde førhen. Men bare når jeg 200 ind sæsonen er slut. Men det er jo en lang sæson stadigvæk. Ja, 19. marts. Stadig to måneder. Over to måneder. Så, men jeg mener, det var egentlig bare, at jeg lige vil vise, hvordan jeg får XP. Og som jeg er ikke i høj level, der er nok mange, der er meget højere level. Men jeg har først lige startet med det her de sidste par dage. Så det er givet lidt. Og i længden giver det nok også en del. Men der er sådan nogle, de fikser de der maps en gang imellem, så kommer der lige på sådan nogle nye, som er gode. Så hvis I har nogle gode maps, hvor I får XP inden, så må I godt skrive det i kommentarerne, og så skal I skrive, hvordan I skal gøre for at aktivere det. For det er typisk noget med, at man skal aktivere på en anden hemmelig måde. Så de snyder lidt Epic med at have lavet dem. Man skal få, ja, jeg ved ikke. Jeg tror, hvis det er for åbenlyst, så tror jeg, Epic de finder ud af det, og så fjerner de det. Men fordi det er mere gemt, så tjekker de det ikke, og så får man lov, I guess. Så ja, det er meget smart. Men hvis du kan lide videoen, og meget gerne smide den her video et like, og så kan jeg kæmpe stor pris på, og så må jeg have en rigtig god dag. Bye.